mange gange har du sex om dagen, Tyve? 12,5. Hvornår blev du født? 53. Ja, D-klassen din yndlingsklasse. Nej! Beskriv A-klassen. Med 3 ord. Så bliver det over tid. Forfærdelig. Lovende. God. Hvad tænder du på? Det er en miskat. I er nogle syge børn! Hvad synes du om Annette? Skal fyres. Hvad skal gøres med det kvindelige køn og deres rettigheder? Lovligt, og det er fint, der er i fængsel. Og A-klassen den bedste. Ja! Hvor høj er du? 2.834 meter. Og A-klassen den bedste. Ja! Hvilket fodboldhold er det dårligste? Manchester United. Hvad er du til? Beskriv D med 3 ord. Intelligente. Lyddovne. Er mere til sjov og spas end den helt store sekretær. Og A-klassen den bedste. Ja. Hvor mange gange vasker du hænder om dagen? 0. Hvad kan du bedst lide ved dig selv? Tanger? Og A-klassen den bedste. Ja!